bare lægge den, fordi den her hus den er fyldt op, så vi skal have lavet 6 meter mere. Så bare lægge det her. Det er godt. Og ingen anden kan ingen mere komme op. Okay. Nej, det er en bevægelse. Og fodtræk ud. Ja, den der går efter huskarret med. Ja. Det er sådan kvindearbejde i hvert fald en del af huskarret. Ja, den tid man gjorde det her. Ja. Så gik man jo bandt løbende op det bagefter, så man ikke havde så mange skår liggende til nu. Men jeg ved ikke, kvindearbejdet er ikke så populært, lader det til. Det er bare flottere og flottere herinde, Louise. Det er så flot. Ja, men jeg synes virkelig, det er en fin afgrøde. Det er jo minimalt med input. Det er der ikke fantastisk, jeg ikke kan få det at forsvinde i hvert fald. Ja, den ligger nede mod 9, så kan den ikke gå op. Men hvis man vender den forkert, det er en Nielsen har haft en tendens til at gøre, så vender knuden omvendt, ikke? Og så når man tredje gang man tager fat i ned, så forsvinder det ud af alt muligt på en. Det kan ske. Det er godt. Rigtig flot, det der.